Prøv at se her, det her billede. Der er en på det her billede. Ligner en anden. Altså, er det ham med de sorte tænder oppe bagved, eller ham foran? Nej, det er ham foran, ligner en anden, men hvem er det? For helvede, det er da ikke nemt. Hvem har sådan en mund der? Altså, jeg kan lige sige, grunden til, at de står i sheik-kostyme, det er fordi, eller ikke kostyme, det er fordi, at Newcastle har fået en sheik-chef, som er jo syg, usandsynlig rig. Men han ligner muligvis en hund, der ligner en anden. Og faktisk, den vi tænker på, hun er lige nu til noget COP 5728, eller hvor meget det er, der bliver afholdt i United Kingdom i øjeblikket. Altså, du mener, han ligner Mette Frederiksen, eller altså, hvor er vi henne? Jeg kan sige, jeg mener ikke noget som helst, men det mener jeg. Men vi kan lige lave knips, så se, hvad der så sker, ikke? Fordi så kan det nok godt være, at du tænker, nå, den er der en spot on. Okay. Den er farfetched, okay. Men den er okay. Den er godkendt. Du køber den. Du får 4 kopper, du, okay, og det er bare, du ligner en anden. Tak skal du have.